hedder Siri, og vi er elever på Brønderslev Forfatterskole. Og hvis du er lærer eller arbejder med unge med kultur og litteratur, så har vi en rigtig god mulighed for dig her i år på Brønderslev Forfatterskole. Vi har nemlig 20 års jubilæum, og I er velkommen til at komme og holde skriveworkshop og møde alle os unge på Brønderslev Forfatterskole den 4. i 8. på Brønderslev Forfatterskole. Det er en virkelig fed mulighed, og det er en gratis billet til Hogwarts.